Psykolosen, scene 65, optagelse 31. Her vil vi så filme denne dreng med selveste psykolosen, og det er Carsten. Kan du forklare os, hvad psykolosen er? Det er noget med, at man har en bule heromme i sin skulderplade. Hvad ser man eller? Nej, det er kun i den ene side. Okay. Ja. Sådan her. Og jeg har også svært ved at koncentrere mig. Så ja. Men du lige kigge over. Hvad? Vil du, vi har nogle spørgsmål med til, som du måske vil svare. Ja. Svare, skal du. Ja, vi har nogle, hvad er det? Kan du lige, hvad er det nu? Hvad? Nå. Okay. Vi har noget her, hvor er det svært at leve oppe i skole. Jeg går ikke i skole. Jeg kan ikke engang stave. Det er hårdt. Hvorfor det? Det er lidt svært at forklare, fordi jeg kan ikke så godt koncentrere mig, så når jeg vil handicap, så kan jeg ikke. Nå. Men er det hårdt at bare leve som en helt almindelig dreng, men har den her selveste sygdomspsykosen? Ja, altså. Nu er jeg jo heller ikke helt med. Så. Men vi siger bare tak for i dag, så vi får os ikke mere ud af ham. Ja, vi ses. Okay. Nå, glemte jeg at sige det. Jeg har sådan på en måde sygdom med, at jeg bliver nødt til at klemme med min hånd, hvis der kommer noget ind i den. Men så bliver det næste gang i psykosen. Prøv det. Vi skal lige give hånd igen. For det er... Ej, undskyld, det må de undskylde. Er de okay? Er de okay?